Hej igen. Nu skulle jeg nemlig til at lave den der, hvad drenge de kan lide og drenge ikke kan lide. Det man skal gøre for eksempel hvis der er en dreng der kan lide jer, eller han kan lide dig, og du har lagt mærke til at han godt kan lide dig. Så hvis han går hen til dig, for eksempel han går over til dig, og der ikke er sådan andre der så kigger på dig, så siger okay, måske lyder det mærkeligt, så går ind til dig, så gør sådan her. Fordi at så kan man det samme sige, at du også sådan kan lide ham. Og så kan selvfølgelig. Og en god idé er, hvis hvor gammel I nu er, det er en god idé at tage make op på. Sådan kommer an hvor gammel I er. Fordi at hvis drengen, for eksempel nu, at en eller anden dag kommer en ny ind, og han er virkelig lækker, synes jeg. Og I ikke har noget make op på, I bare tænker sådan, jeg gider ikke lægge make op på. Og så kommer sådan en virkelig lækker fyr, og så ser I sådan der ud. Og han bliver jer, og så kunne han bare ikke give jer, når jeg ikke havde make op på. Så en god idé er altid at tage make op på, uden at man ikke orker det eller noget, så tage make op på alligevel for en sikkerheds skyld. Det vil jeg gøre, hvis jeg vil jer. Og ja, der slog mig ind i et bord i dag. Eller en fra min klasse, der hedder Sean. Han skulle selvfølgelig lige skubbe til mig, sådan jeg slog min. Så det fik to blå mærker, eller tror jeg nok. Ja, det er sådan en lille smule omvendt, så er det klart. Men jeg er så fucking tjek. Altså jeg skulle knække, prøv at høre. For helvede. Jeg ved ikke om jeg kan høre det, men ja. Og sådan, hvis der er nogen der har nogle problemer med sin spørgsmål med sine kærester, og I ikke aner hvad I skal sige, og så han og så han bare kommer hen til jer, og I står der og overhovedet ikke ved hvad I skal sige, og ikke hører hvad han siger, fordi I står og snakker med hende. Så bare lavet sådan, står sådan. Og for eksempel, I ser modeller, ikke? Ja, det er lige en klam bunke. Hvis nu for eksempel er en dreng, og godt kan lide dem. Ej, det skal også, så man kan se dem. Så, så går ja, den er godt nok lidt lille, men altså, den er faktisk lang, så det er dumt, så går det godt sådan der. Hvis man kommer en dreng, og I godt kan lide, så gør sådan her. Ligesom I føler i modelsen, lader jeres ansigt sådan her. Jeg skal lige stå. Ja, så for eksempel godt lide ham. Dum her. Hagen lidt op, så den lige skal være sådan afstand her. Det går sådan. Og så når mens det går sådan. Ja, okay, det er så måske lidt mærkeligt. Men nu skal vi til at drenge. Kan lide piger. De kan ikke lide, hvis man ikke har været i bad, hvis man ikke har deodorant på, hvis man lugter. Okay, det lyder måske lidt mærkeligt, men hvis man lugter, kan det heller ikke lide. Og husk at bruge make-up, deodorant og gå i bad. Og sådan noget. Men I skal lige have skrevet noget kommentar, så nu siger jeg ting, undskyld, jeg lige blander undertryk, og det gør jeg altid. Og jeg kan tale, jeg ved ikke hvor lang tid. Jeg kan tale i 100 år. Jeg kan bare blive ved med det. Det er ved og blive ved og blive ved. Og det er simpelthen så mærkeligt. Men ja. Hvad var det nu også, jeg skulle til at fortælle? Jeg glemmer alting hele tiden der. Oh my god. Irriterende. Jo. Nej. Jeg ikke huske. Jeg havde nok ikke husket noget. Men altså, ja, I skal skrive en kommentarboksen, for eksempel hvis min kæreste slår op med jer eller sådan noget andet. Fordi så skal jeg nemlig nok skrive til jer, hvad I skal gøre og sådan noget. Hvad nu det er. Så bare skriv til mig, så skriver jeg, hvad I skal gøre. De der klamme mærker, jeg kan ikke. Men ja, det er lige meget. Det er bare sådan øjne. Ja, og hvis I ikke kan koncentrere timen og med, fordi jeg synes, den er så lækker. Så hvis han også bliver ved med at kigge på jer, så spille Crossfire eller sådan noget.
er totalt nedstjerne på den verdens sødeste måde. Men husk, at I er som I er, og I har lov til at være den I er, og I skal ikke, bare fordi der kommer en dreng, skal ikke, det gør jeg nemlig nogle gange, når der kommer en dreng for mig, I skal ikke, jeg går nok sluder i dag, I skal ikke, I skal ikke være andre end jer selv, I skal ikke spille lækre eller noget. Drenge, de kan lide en som man er, og ikke hvad andre de synes, bare vær jer selv. Nu må det. Det er jeg ikke så meget. Og jeg prøver at være mig selv, men jeg er også blevet bedre til, fordi at jeg er bange om morgenen, så jeg går ind i klassen, fordi alle drengene, de kigger på mig, fordi at der er mange, der er vilde med mig. Det er typisk på den måde. Der er sådan cirka, så vi er 25 års klasse, og vi er lige på det der med en hel klasse, har vi i fjerde. Men jeg turde bare en dør, men jeg begynder at vende mig sådan lidt mere til at være mig selv. Så I skal overhovedet ikke være bange for at være jer selv, fordi at man er som man er, det må folk bare, ja, det må folk kunne vende sig til. Nå, men alt det der vi har snakket om lige nu, det var bare, jeg har snakket ren klud og puder på et tidspunkt. Jeg glemmer meget hurtigt, så I skal ikke tage I skal ikke tage af mig, når jeg glemmer mig, sådan jeg går lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare sådan en mærkelig følelse. Så, men her klokken 8, der skal jeg ned i byen sammen med min mor, far og min storesøster. Og vi skal ned i byen til sådan noget fest, noget, jeg ved ikke hvad det hedder. Jeg har taget den anden, tror jeg nok. Jeg har også ja, sådan noget fest noget. Og ja, hvis der er noget, kan vi faktisk godt føle, eller se hinanden noget, det kommer an på, hvem I er, så lige hurtigt, hvis I ser den nu her, eller sådan noget, hurtigt skriv til mig, at hvis I kommer derned, så vil jeg gerne ses med jer. Altså kæreste, hvis det er drenge, så er det ikke sådan noget kæreste noget, bare sådan noget, ja, hvis I gerne vil møde mig. Og det lyder faktisk ret mærkeligt, ja, men lige meget. Jeg laver sådan en ny video, så vi ses bare. Hej!